Optagelserne med spillemanden Evald Thomsen foregik i efteråret 1967 i folkemindesamleren Torkel Knudsens hjem. Det hele formede sig som en afslappet jam session, som man kender det fra jazzmusikken. Nogle unge mennesker, der havde lyst til at spille med en af Danmarks ypperste spillemænd, var mødt op. Ingen prøver gik forud for disse optagelser, og ingen vidste, at de ville blive sendt i tv. Vi synes alligevel, at disse filmoptagelser indeholder så meget en sund musikalsk humør og oprigtighed, at de skulle kunne glæde os andre end dem, der lige var til stede, den søndag eftermiddag, da Evald Thomsen fra Fyn spillede med sine venner fra København. Ja, og så 1, 2... Thank you.
sløjf og... Thank you.
Ole. Kom nu, Hardy. Nå. Lad os prøve det.